Castilla blev grundlagt i 1986 og er beliggende i hjertet af det gamle arabiske kvarter i Granada. På Castilla kan eleverne fordybe sig i den spanske kultur i en kombination af undervisning, fritidsaktiviteter og logi hos spanske familier. På Castilla er undervisning uden for klasselokalet lige så vigtig som den undervisning, der foregår i klasselokalet. Castilla arrangerer derfor hver uge aktiviteter for eleverne. Eller som en tidligere Princeton-elev på Castilla udtrykte det, er Castilla en intensiv indlæringsoplevelse i og uden for klasselokalet.